Hej, jeg hedder Laura Nyrup og er 16 år gammel. Jeg kommer fra Sikker Trafik, som vægter nemt, sikkert og problemfrit kørsel højt. Det vil nu i større grad forsøge at udfylde. Til daglig går jeg på Campus Vejle Handelsskole i 1. G. Campus udfylder de krav, jeg havde til skolen fuldt ud og mere til. Med mange forskellige interesser og for lidt tid, var det nærmest en umulig opgave for det hele til at hænge sammen. Takket være campus har det været muligt at kombinere mange timers træning hver uge med en stor interesse inden for innovation og generelt nytænkning, som jeg også efterhånden er blevet utrolig fascineret af. Campus har kontakter og samarbejder med forskellige virksomheder i Vejle Kommune, som gør, at vi studerende kan opleve og mærke det virkelige liv inden for innovation og nytænkning på egen krop. Mit produkt eller min innovation, som jeg gerne vil vise jer i dag, er ikke kun noget, der gavner enkelte mennesker, men mange mennesker hver dag og specielt jer. Jeg er den første, der vil skrive under på, at I er langt fra det nemmeste job. I er i høj grad afhængige af andre mennesker og deres ageren. Lange køer samt andre forhindringer kan ofte gøre det svært at komme frem til ulykken eller personen, som har brug for jeres hjælp lige nu og her. Hvert sekund er dyrebart, hvis man er i livsfare, og der skal ikke være alt for meget slinger i valsen, for der er sjældent mange minutter at gøre med. Derfor har jeg i fællesskab med Sikker Trafik opfundet en advarsel, som kan give bilister, cyklister og fodgængere besked om udrykning, op til 2 minutter før udrykningen kommer. Den lille lampe hænges på lygtepæle samt trafiklyse og giver et klart signal til bilister om at trække ind til siden. Alarmlyset er genialt. Det er trafiksikkert, og det viser besked i god tid og giver et godt overblik over for den enkelte bilist om en mulig udrykning. Flere eksperter er vilde med forslaget til lyset. Dette burde indføres med det samme, for der findes ingen gode grunde til at lade være. Alarmlyset vil ikke kun blive masseproduceret for at gøre jeres arbejde lettere. Den skal gøre det nemmere for alle, der befinder sig i trafikken. Alarmlyset vil hjælpe mange mennesker. Alarmlyset vil redde liv. Det er slut med utydelige sirener, som man ofte hører alt for sent. Derfor vil jeg i samarbejde med Sikker Trafik gøre alt, hvad der står i vores magt, for at alarmlyset bliver indført i Danmark og gerne flere lande. Tak fordi I lyttede. Jeg håber I kunne lide ideen, som vil hjælpe os alle.